sidder fast. Der er som, ellers så brug dine hænder ind. Ja, ind under. Der, så. Ja, så skal vi ham op. Så han sidder her. Somebody can help. Jonas, er der nogen, der kan hjælpe? Hallo? Quickly. Det er show. Og det er mareridt, vi lige har været vidne til her. Ja. Det kunne have været undgået, hvis jeg kunne have fået lov at gøre det her i Danmark. Ja, oppe i Gilleleje. Så kunne jeg have fået lov at gøre det her i fred og ro i søndags i mit sommerhus. Ja, I stedet for, at jeg skulle kæmpe rundt på den måde her. i det her cirkus. I det cirkus her. Men Det er ydmygende, det gør ondt. Det. Jeg er så vred. Kan du rykke frem den? det kan jeg. Jeg skal dø om 2 timer. Jeg er ikke bange. Jeg er kun vred. Mest af alt er jeg ærgerlig over, at vi ikke har nogen måder i Danmark, at man kan fravælge livet, så det bliver gjort på en forsvarlig måde.